Nå, kom. Er du klar? Din jakke. Hvad er det med din jakke? Du er på gulvet. Prøv lige sige det igen. Hvad? Hvad er det? Prøv at se. Det er lige min Hvad er du? På sit baggrund. Og så også to. Hvorhen? Så er en nøgle. Hey! Det er også to. Okay, måske skulle lige bende den her ring. Nå, det var den også, så kommer. Du har meget flot rød trøje. Synes jeg også. Ja. Det er meget smuk. Se, nu skal vi zoome helt ind på så lige det blev sådan. Ej. Du er ikke engang klar presse. Nej. Det var alt for meget. Nej, men du stopper igen.